Og næste løb er løb 1, som er 100 meter medløb for herrer, sponsoreret af Henrik Tunge og Slikkerfarten. Der skal vi i heat nummer 1 se Rikke L. Mortensen fra Tristan Vejle. På bane 2 Christian Lydbjerg fra Horsens. På bane 3 August Krogsgaard fra Ringe. På bane 4 Christian Halbjerg fra Horsens. På bane 5 Karl Emil Spind fra Horsens. På bane 6 Lasse Jørgensen fra Ringe. Og på bane 7 Christian Lydbjerg fra Horsens.